Hej, jeg hedder Ronny. Jeg er direktør i Geek, og så er jeg produkttester. I dag der har vi to forskellige produkter med. Vi har taget udgangspunkt i tastaturer. Vi har en fra Logitech, og så har vi high-end-klassen fra Havidag. Vi kører i en prisklasse, der hedder 999 for Logitech-tastaturet, og så kører vi over i Havi-tastaturet herovre, der ligger i 499 kroner. Fordelen ved de forskellige vil vi gennemgå nu. Fordelen ved den her, det er, at det er et solid, tungt tastatur. Det ligger rigtig, rigtig godt på bordet, og det er ikke så nemt at skubbe rundt med, i og med, at det er så tungt, som det er. Det vejer omkring 1,5 kilo, hvorimod den her, den er lidt lettere, men den har flere forskellige lysintervaller. Den her, der har vi en fast farve, den kan kun være rød. Fordelen ved den her kontra Havi-tastaturet, det er lyden. Herover der har vi stadig mekanisk tastatur, dog siger den ikke så meget. Herover har vi også et mekanisk tastatur, den har bare en lidt hård kliklyd. Så det er en smag og behagssag, om man er til kliklyden, eller man ikke er til en kliklyd. Fordelen ved den herover, det er, hvis man spiller og hører musik, så har du medieknapper heroppe, hvor du både har til at skrue op og ned for lyden, men du kan altså også sidde og spole frem og tilbage mellem sangene, pause og play, imens du stadig sidder in-game. Det har vi ikke over i Logitech'et. I Logitech'et, der har vi et styks USB-stik, som sidder heroppe, hvorimod over i Havi'en, der har vi to styks USB-stik. Så du har lige et ekstra USB-stik herover kontra den herover. Den herover har ingen makroknapper. Herover der har vi fem styks makroknapper, der ligger heroppe i toppen. Og den herover der har vi alle genvejstaster, som vi har herover. Herover har vi seks styks genvejsknapper, som der du kan kode ind til, hvad for en genvej du vil bruge. Hvis man kigger på den her, så er den fast farve, det vil sige, at den har kun den røde farve. Hvorimod herover, der kan du via de indprogrammerede skifte farverne direkte på tastaturet. Det kan du ikke over på den anden. Men du kan også med et program gå ind selv og bestemme, hvordan og hvorledes tastaturet skal lyse. Om der skal være bestemte knapper, der skal lyse en farve, og nogle andre skal lyse en anden farve. Det er helt op til dit gameplay. Men prisforskellen, den er 500 kroner. Den har du fået for 499. Den her, den får du altså for 999. Det vil sige, at der er 500 kroner til forskel. Hvis du tager og vælger den her for eksempel, og der er link i beskrivelsen, så kan du faktisk både få en mus med fra Havidag. Du kan få en musemåtte med fra Havidag. Plus, du kan faktisk også få et headset med. Hele pakken her får du for den samme pris som Logitech-tastaturet. Eller, Ronny, du kan også købe tastaturet og så få en masse Minecraft-merchandise. Eller, hvis du stadig elsker Minecraft, så kan du få en masse Minecraft-bamser. Hvad så, hvis jeg godt kan lide Fortnite? Så kan du få en masse fra Fortnite oven i tastaturet. Oven i, så jeg kan både få alt det her. Plus tastatur. Plus tastatur. Jeg ved godt, hvad jeg har været. Det ved jeg også godt. Men det er jo op til dem. Det er op til jer. Der er link i beskrivelsen til det her tastatur. Plus, så laver vi pakken med den her sammen med mus, tastatur, headset og musemåtte til samme pris, som du faktisk får den her for. Og der, det er der også link til nede i beskrivelsen. Hvad skal du nu? Du skal ind på Geek. Hvor finder du den? Geek.dk. Eller i beskrivelsen. Eller dernede. Vi ses på Geek.